Jeg har lige været på Smukfest. Det var rigtig hyggeligt. Så Tobias Rahim optræde. Så nogen, der har set ham optræde? Vildt show. Jeg ved godt, han kører det der princip med, at han har sådan en lille overskæg, stor pik og sådan noget, men jeg har aldrig set en mand tage sig så meget til pikken under en hel koncert. Der er tale om en mand, der møder ind på arbejde, og så kører han bare. Tørgokker sig selv igennem 1,5 time. Og mens jeg stod og så på det, stod jeg også bare og tænkte, hold kæft, hvor er det godt, du er blevet popstjerne, mand. For hvad havde du været en klam pædagog? Ja, kunne I forestille det? Vi skal lige snakke lidt om Josefine. Du skal lige gå væk, Tobias. Og så skal du tage det billede, når du har hængt op ude i fællesrummet. Det skulle bare være ansigtet. Jamen, det er jo et kæmpe pæk, han har, ikke? Altså, jeg tror, hvis han laver helikopteren, så letter han på jorden, ikke? Det er sådan omvendt Carlson på taget, ikke? Så lægger han bare svømmer op i skyerne.